denne uges video skal I lige se, hvordan det går i min krukkekøkkenhave. Og jeg må sige, det går rigtig fint. Alt vokser og gror, men det er jo også en dejlig periode med meget varme. Noget af det, jeg har rigtig stor succes med, det er kål. Prøv lige at se de her flotte. Det er spidskål, røde spidskål og gulerødder. De er altså også rigtig, rigtig fine at dyrke i krukker. Jeg har rigtig mange forskellige sorter i varierende farver. For det er jo sådan, at gulerødder, de kan have forskellige toner. Og prøv så lige at se den her. Det er en hestebønne. Den er altså særlig smuk med de her purpurfarvede blomster. Og jeg vil sige, at der er stort set ikke noget, man ikke kan dyrke i krukker. Her der er det rødbeder, jeg har. De er også rigtig fine til krukkedyrkning. Og så selvfølgelig jordbær. Det er så fint og nemt med jordbær i krukker, og inden længe, så kan jeg begynde at høste her. Det er blevet en helt sport for mig, det her med at dyrke grøntsager i krukker. Prøv lige at se, her har jeg for eksempel ærter. Det er en smuk sort med sådan nærmest auberginefarvede bælge, og I kan se, den har også rigtig smukke blomster. Jeg har også frugt og bær i krukker. Her der kommer kirsebær, og så kan I se, ja, her der er midt i billedet, det er faktisk et pæretræ, og der er altså dannet små pærer. Dem glæder jeg mig også rigtig meget til. I kan se, at jeg både har planter oppe og nede, og jeg skal lige vise jer den her, den hedder en turnip. Den synes jeg er rigtig fin med sin sådan nærmest vinrøde farve. Og noget af det, der er rigtig nemt at dyrke i krukker, det er altså salat. Noget, der kræver lidt mere, det er kål. Men prøv lige at se her, det er altså lykkedes mig at fremdyrke blomkål. I den sammenhæng kan jeg fortælle, at vi i den her uge i Bilkas havecentre har flotte, store kålplanter af blandt andet den røde grønkål, som I ser her. Den er rigtig fin, og det samme det kan man sige om palmekålen. Den kan I også få ud i Bilkas havecentre. Og så skal I da lige se her, også broccoli har jeg haft held med at dyrke. I det hele taget så står der rigtig mange kålplanter her. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg vil ønske jer rigtig god tid i haven.